Har du den? Ja. Eller jeg tager ikke billeder, jeg filmer. Ja, du filmer. Bare film. Så et flash på. Flyver meget langsomt forbi her. Har du den stadig? Ja. Kommer jeg lige ind over os. Oh, you're coming in for a landing. No. I'm coming in for a demonstration. Og så man lige flapsene gå op der. Har du sat til at køre langsomt op? Hurtigt. Det er jo ikke rigtigt. Det er ikke klappe på en svæveflyver. De farer op og farer ned. That's a nice one. Filmer du den stadig? Ja. Okay. Prøv lige at gå ind for et loop her. Ui, hvad? Så du det? Det flyver ikke så godt. Skal jeg bare stoppe med at filme? Ja, stop.